Så er der pilsefest, og vi skal have pingvinfodbold. Og de har alle sammen fået sådan nogle fine køkkenruller og toiletpapir på, eller toiletruller på. Og jeg filmer. Og jeg vil sige på det samme, at det er IT-afdelingen, der har sponsoreret alle de her lokumsruller, så de har skidt godt igennem. Sådan. Elke, hun ser sgu ikke for klog ud. For helvede. Ja. Og nu er det Annette, hun er målmand hedder det, og hun er holdleder. Og nede i den anden ende, der er det Susanne, der er holdlederen. Wow! Ja. Det er lidt farligt det her. Altså de har jo lidt problemer med at se boldene. Men det er jo sådan set også det, der er meningen. Jeg kan bare ikke se noget med de her. Annette sækker lidt, men det er også alderen. De kan slet ikke finde bolden. Det må de også plankværket ned. Jeg ved ikke lige, hvorfor der er nogen, der har mål helt over i tørstativet, men det er der åbenbart. Selvom Sanne, hun står et helt andet sted. Men sådan er det. Og vi følger stadigvæk med. Måske lidt forvirrende, men sådan er det. Halvdelen de har støvler på, den anden halvdelen de har sandaler. Det er kraftigt farligt. Og det har vi høvdingen. Susanne, skal du ikke stå i målet? Gør jeg ikke det? Nej, stop nu derhen med de to pæle der. Hej, Susanne har lige fundet ud af, at hun ikke står i målet. Og det gør hun nemlig heller ikke. Men Annette, hun står derinde i målet. Oh, du må ikke pille dem, der hænger. Hej, og det kører bare derudad. Kom ikke at sige, at ældre mennesker ikke kan have det sjovt. Her har vi Hanne. Nu har Sanne der fundet ud af, hvor hendes mål er henne. Ja, sådan. Nu tror jeg, at jeg vil stoppe med at filme for denne gang. Men det er min strikklub af alle deres mænd, og det er fandme hyggeligt. Tak for denne gang.